Jeg hedder Lindy Brogaard. Jeg er medejer og head of coffee her hos CleverCoffee. Vi har valgt at skifte kafferister, fordi vi gerne vil være på en konstant udvikling. Og nu var tiden ligesom moden til, at vi skulle have næste skridt. Vi kunne med en ny kafferister bevæge os i en endnu mere bæredygtig og automatiseret retning, som kan gøre nogle andre ting muligt, end vi kunne tidligere. På vores gamle rister, en Giesen, kunne vi riste 15 kilo ad gangen, og vi ristede meget, meget manuelt, hvor jeg konstant skulle være meget koncentreret omkring ristningen. Risteren kunne følge nogle risteprofiler, hvor den gjorde de samme ting på de samme tidspunkter. Man var ikke sådan i stand til at lære af sig selv og tilpasse. Så den gjorde præcis det samme hver gang. Processen omkring at riste på den gamle rister var jo, vi havde to computere koblet op på risteren. Den ene styrede det software, som styrede risteren, og det andet var en ekstra computer og et ekstra sæt temperatursensor, vi havde koblet på den, for at kunne styre det endnu mere præcist, fordi det software og de prober, som fulgte med risteren, var ikke specielt præcise. Der var sådan en del udglatning på det, så man egentlig ikke fik sådan et helt retvisende billede af, hvad temperaturen var på det tidspunkt. Det var ikke præcis nok til os. Så vi havde en ekstra computer koblet på, hvor vi så kunne følge temperaturer og udviklinger meget, meget tæt, og så bruge det data til at gå på den anden computer og så hele tiden lave de her småjusteringer. Alting var væsentligt mere manuelt og baseret på blandt andet også en del løft, hvor når vi har varet de riste op, som skulle ristes, så skulle de løftes op og puttes i risteren i toppen. Alt sammen manuelle steps, hvor man skulle være til stede og være meget koncentreret om hver enkelt punkt. Hvilket blandt andet betød, at ikke enhver kunne gå til kafferisteren og riste den. Det krævede ret meget erfaring at riste på den gamle rister. Så derfor var vores produktion også dybt afhængig af, at det var mig, der gjorde det. Både for, at vi havde den her ensartethed, men også fordi, at man over tid jo selvfølgelig har lært risteren og processerne at køre rigtig godt og gøre det ensartet. Der har været en del guesstimates i det, hvor vi hele tiden har skulle kunne prøve at kigge ind i, jamen, hvad er det egentlig, vi får behov for. En del ordre får vi ind i forvejen, og så rister op til de ordre, men der vil altid komme noget dryssende i løbet af ugen. Og det var utrolig vanskeligt, fordi den her manual proces jo så også var afhængig af, at alting blev startet op igen. På den gamle rister var det også meget vanskeligt at kunne skifte fra i størrelserne. Hvis vi skulle gøre det ensartet, var vi meget afhængige af, at batchstørrelserne, risterstørrelserne var det samme fra gang til gang. På baggrund af den måde, den overfører varmen på, vil man, hvis man satte mængden ned, få alt for meget varme og hele tiden sådan skulle bruge ressourcerne på at bremse den. Og det vil aldrig blive det samme, som hvis man ristede med den samme mængde fra gang til gang. Så derfor var man meget låst af, at ristestørrelsen var den samme hver eneste gang. Noget af det, som også var en stor udfordring på den gamle rister, det var selve rengøringen af den. Vi har været meget fokuseret på at skulle lave så lidt forurening, så lidt impact på miljøet som muligt, selv på den rester. Derfor havde vi koblet det, der hedder et elektrostatfilter på, som simpelthen går ind med strøm og brænder partikler og røg af, inden det kommer ud af skorstenen. De her filtre var utrolig ressourcekrævende at vedligeholde. For hver gang vi havde ristet, så skulle vi have dem ud af resteren. Vi skulle have dem ud i gårdspladsen spule dem ned med en højtryksrenser. Gerne lægge dem i nogle sæbebad en gang imellem for at opløse det her kaffefedt osv., som sætter sig i det. Vi har selvfølgelig også sørget for, at den gamle rister den kan leve videre, så den er blevet solgt til en kaffebar i England, som har haft et ønske om at begynde at kunne riste deres egen kaffe og lægge nogle lag på hos dem. Så det er rigtig rart for os at vide, at den rister, der har gjort det super godt for os, den egentlig får lov at leve videre, og nu tjener sin dag i det engelske kafemiljø. Så det er rart at vide, at den har det godt stadigvæk. Thank you.